Kære alle, jeg kommer med nogle store afsløringer af nogle af de største streamers i Danmark inden meget længe på min YouTube-kanal. Ja, jeg kommer med nogle store afsløringer af nogle af de største streamers, der er inden meget længe på min YouTube-kanal. En person har jeg samlet. What is up, Troubler Nation? I'm your host, Killer Keepstar. Let's get right into the news!